Foreningslivet, det frivillige arbejde, det er noget, vi bryster os af i virkeligheden. Det er jo det, kulturen er båret af i Danmark. Det er jo frivillige. Præcis. Og lad os da bare starte. Vi har et diagram her, der går fra, det er et fedt stykke frivillig arbejde at lave, til det er slet ikke fedt at lave. Det er noget, du gør for din egen skyld. Det er for en større sag, det her. Og lad os da bare starte med dommeren, der simpelthen fik en på lampen. Det er et diagram, du også kan putte Jakob Scheik ind i, det der. Fuldstændig. Og jamen, den kan vi køre som punkt 6. Ja, ja. Lad os sige, det er jo egentlig meget fedt, altså fodbolddommer. Jeg har prøvet at dømme et par kampe. Syv mands. Den er svær, for du kommer tit i skudlinjen. Du er svær at gøre alle glade, kan man sige. Også fordi jeg dømte, jeg var dommer i en kamp, hvor mit eget hold spillede. Jeg tænker også, det har været svært for dig at være dommer, ikke, og på den måde at kunne melde ind. Jeg lod nok et par ting glide. Jeg synes, den er meget midten, fordi jo, det er jo ikke sådan, du redder verden, men du gør nogle unge mennesker glade. Det kan være unge, der måske har haft et bøvl på vejen. Jeg synes, fodbold er en vigtig del af det danske samfund. Præcis. Største sportsgren i Danmark. Nummer 2. Hjemmeværnet. Klassisk frivillig disciplin også. Riffel og høtyv. Så kommer de. Nu har de jo desværre ikke hele riflen hjemme mere. Den har de jo skulle aflevere. Nej, topstykket, det har de afleveret. Men de har stadig. De har kolben. Det har de. De har kolben og pipen. Og er man ihærdig nok, så kan man vel nok lave et lille attentat med det. Og det er jo forskelligt. Fordi jeg vil våge den påstand, når der skal ligge sandsække ud over Vestbjerg Havn. Ikke fedt. Ikke fedt. For den større sag. For den større sag. Når der er skydeøvelse ude i terrænet. Super fedt. For egen skyld. Så vi placerer den simpelthen altså straight i midten. Det, man kan det gå til højre, man kan gå til venstre. Det bare man det. Har fået en orange vest. Vi er mest ude for din egen skyld. Absolut. Men absolut. Sådan er det. Men det er jo et spørgsmål om at få lov at beholde uniformen. Og det vil jeg prøve at påstå, at de meste militære arbejder. Våbnet tilbage til hjemmeværnet nu. Ja. Så har vi frelsens her. En helt anden type her. Lidt mere insisterende, især omkring juletid. På gader og stræder. Trist mine. Trist musik. Vi spiller for de fattige, og det er jo godt. Det er en god sag. Det er virkelig for den større sag, må vi sige her. Det kan ikke være for egen skyld. Men så fedt er det heller ikke at stå med en lirakasse. Nej. Den ryger jeg hernede. Rigtig god softice på strøget i Aarhus, skal jeg skylde mig at sige. Ja, det er sådan en isbeforretning. Ja, frelsens chokolade. Ja, det har slet ikke noget med frelsens her. Jo, det har det. Det er simpelthen samme logo. Nej. Jo. Ej, nu må jeg insistere. Nej, det er det. Ej, der må jeg have lov at afbryde. Jeg går på Google. Ja, okay. Vi går videre, så imens det er decideret forkert. Ja, det må I virkelig undskylde, kan jeg se her. Natteravnene. En meget, meget, meget fantastisk, uselvisk ting. Voksne mennesker, det kunne være forældre, som trækker i gul, grimt tøj, patruljerer landets provinsbyer primært, formentlig også København. Jeg er i gang, og det er ikke fedt, meget uselvisk. Må jeg knytte en kommentar til natteravnene? Ja. Der er jo en pandang i Aarhus, der hedder Itfad. Det hedder hvad? Itfad. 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 Ja. De har mere fokus på en speciel gruppering af de unge i nattelivet. Ja. De har simpelthen engang startet et større slagsmål nede ved åen under festugen. Men det var vel altså under den forudsætning, at man tænkte, vi er nødt til det her. Hvis vi ikke starter det, så kommer der aldrig gang. Præcis. Så først fred. Præcis, så må det være. Og igen for den større sag. Absolut. Sådan er det. Måske også lidt fedt at lave et eller andet. Og vi slutter, og det her, det kunne være os. Vært på et velgørenhedsarrangement. Man siger jo godt nok, det er for den større sag, og man ikke får løn for det. Vi betvivler det. Det er rigtig fedt at lave. Og det er selvfølgelig for din egen skyld, du laver det. Det må vi sige. Her er det frivillighedsdiagrammet. Jeg vil sige et veludført diagram for en gang skyld. Det var virkelig så lidt. Det verdensøkonomiske topmøde i januar satte vand øverst på sin dagsorden. Den globale vandkrise er den største trussel, verden står overfor i det næste årti, hed konklusionen der. Og et eksempel på det er Californien, der har haft 4 års tørke. Det her, det er Lake Oroville i 2011. Bemærk lige bropillerne i forhold til vandspejlet her. Og det her er, som det ser ud nu. Igen, bemærk bropillerne. Bemærk forskellen mellem bropil og vandspejl. Der er knæstørt i Los Angeles. Det går ikke godt derovre. Og man kan måske godt slå det hen som lidt fis og ballade, det her. Det synes jeg ikke, det er, men må jeg lige komme med en indskudssætning. Jeg ved godt, vi hopper lidt i for altid. Hvordan går det med fodbolden? Jeg lægger mig fladt ned. Mm. Det er simpelthen ikke noget med velgørenhed at gøre det, der er frelsens chokolade. Og der vil jeg godt sige, jeg føler mig snydt og bedraget. Jeg er kommet derinde. Du er jeg er kommet derinde hele mit liv. Den ligger lige op ved Salling over for Strøget. Jeg ved, jeg selv. Og jeg har altid tænkt, så kan man lige spise en softice i den gode sags tjeneste. Den er gået. De penge er
er ikke gået en skid til velgørenhed. De er gået lige ned i lommen på en eller anden familieejet forretning. Og må jeg bare sige, set i det lys, så går den soft ice slet ikke. Jeg føler mig slidt. Jeg har lyst til at ringe til Kåre Kvist og hive kontant ind over. Det er ikke i orden. Nej, det er ikke i orden. Så det kan godt være, vi vil godt have at sorry. 20 millioner er løbet tør for vand. Præcis. Det synes jeg, der må ombudsmanden ind. At man på den måde nasser og snylter på et navn. Rovdrift. Ja. Føj for filen, at de kan være selv bekendt. Spyt den softdice ud.